Folk i Aarhus er vilde med at cykle. Også der, hvor de ikke må. Når butikkerne åbner og strøget fyldes med mennesker, er der stadig en del, der glemmer, hvad ordet gågade betyder. Vi har bare et problem. Nu kommer der lige en cyklende der også. Vi har bare det problem, at det er en gågade, og så er det jo fordi man skal gå her. Politiet de laver et par gange om året en razzia, hvor de stiller sig op på strøget, og de kan jo tage alle dem, det skal være. I løbet af en time kan de jo skrive mindst 100, der cykler. Det er jo værre, når det sådan er midt på dagen og midt om eftermiddagen, hvor der jo er sorter af gående mennesker her, at der er folk, der ligger og kører slalomkørsel igennem strøget. Ja. Cyklisterne i Aarhus i dag var ikke meget på at svare på vores spørgsmål om, hvorfor de cykler i gågaden. Vi fik typisk denne reaktion. Må jeg spørge, hvorfor du cykler i gågaden? Undskyld mig, spørge, hvorfor du cykler i gågaden? Hvorfor cykler du i gågaden? Hvorfor tror du så ikke, cyklisterne lærer af det? Det forstår jeg simpelthen heller ikke. Det er ovenikøbet. De fleste af de cyklister er jo unge mennesker, der studerer på Handelshøjskolen eller universitet eller sådan noget, og som sådan jo burde være med en rimelig intelligens. Og jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor de ikke kan forstå det her. Ifølge Lars Svendsen er problemet størst i morgenmyldretiden. Der plejer jeg at sige, at det her det er jo det rene Tour de France. Noget tyder på, at vi endnu ikke har set den sidste etape i Aarhus Midtby. Undskyld mig, jeg spørger om, hvorfor du cykler i gågaden? Ja? Må jeg spørge om, hvorfor du cykler i gågaden? Det skal hjem.